Hej, jeg hedder Helga Jensen, og jeg er projektleder af Børnekulturfestivalen Kulturkraft. Vi vil rigtig gerne sige hjertelig tak til Hjælp og Fix for den meget fine støtte, vi har fået fra jer. Vi har virkelig kunne bruge de ting, vi har hentet i Hjælp og Fix, og vi har planer om at hente endnu flere ting, for vi har tænkt os at lave nogle ekstra workshops efterfølgende. Tusind tak her fra Hjælp. Herefter følger lidt stemningsbilleder fra ugen, der gik. Hvad siger du? Jo, det er virkelig hyggeligt. Det er tradition, vi har været derovre de sidste spor. Samme problemet hver aften. Spaghetti. Vi må have mere spaghetti. Varsågod, mina arme. Kommer en bedstefar her. Gør plads. Hun kommer. Vi giver et øjeblik. Junetta kommer. Hvad kan det godt lide? Lad os fjerne. Helt sikkert. Skal det stande? Det står ikke på min...